Er I klar til en 1. maj-tale? Nu er det SF's tur, og jeg har taget turen hjem fra Christiansborg for at holde en 1. maj-tale for jer her i dag. Skal vi ikke være enige om, at nu skal vi have lavet en exit-strategi for VK og O, så vi kan få velfærden tilbage på sporet igen? VK og O prøver forgæves at fremstille sig som økonomisk ansvarlige partier og som velfærdens vogtere. Sammen med deres spindoktorer forsøger de uafladeligt at vildlede befolkningen. Befolkningen er dog klog nok og hopper ikke på den limpind. Regeringen har forsøgt sig med et nyt ministerhold og nyt regeringsgrundlag. Alligevel demonstrerer de, at de ikke har svarende på Danmarks udfordringer. Hvis man bevæger sig ud i virkeligheden, ser tingene nemlig helt anderledes ud, end de mange gange gør fra Christiansborg. Prøv at spørge de ansatte på hospitalerne. Her skal der nu igen fyres. Spørg hos de kommunale ansatte, som nu skal underlægges krav om nulvækst og konstante eller kontante nedskæringskrav. 16.000 stillinger vil forsvinde de kommende år. Prøv at spørge de 7-8.000 unge, som i dag står uden at kan få en praktikplads. Prøv at spørge de bygningsarbejdere, der får fyresedlen, fordi regeringen ikke vil sætte gang i beskæftigelsen. Eller prøv at spørge folk i yderområderne, som kan se, at alting, arbejdspladser, skoler, busruter og sygehuse, lukkes omkring dem, mens regeringen deler kæmpe store skattelettelser ud til Lenes kernevælgere i Gentofte. Kære venner, denne her regering har ikke passet godt på vores land. Man kan holde mange taler om regeringsproblemer. Løkke lovede i efteråret, at han ville bruge alle kræfter på de tre K'er: klima, kommunalvalg og krise. Klimatopmødet magtede han ikke. Kommunalvalget tabte han, og krisen misforstod han fra dag 1. I stedet for at løse danskernes problemer, har Løkke brugt tiden på at træde rundt i spinaten. Det kan vel nærmest beskrives med de tre F'er: ferie, fnider og Facebook. Regeringen har ikke passet på Danmark. De har ladet alt det, der tilhører fællesskabet, forfalde. Vores sygehuse, børnehaver, plejehjem og skoler. Arbejdsløsheden er høj. Krisen i dansk økonomi er dyb. Der er slået et gevaldigt hul i statskassen. Ventelisterne på sygehusene er i dag lige så lange som i 2002. Uligheden er vokset, og velfærden skrænter. Lars Løkke og Pia Kjærsgaard klatte opsvingen væk på ufinansierede skattelettelser til bankdirektører og advokater, i stedet for at investere i uddannelse og arbejdspladser. Nu er der så en regning, der skal betales. Den kan vi ikke løbe fra. Lad mig derfor på denne 1. maj sige det meget klart, at SF anerkender fuldt ud omfanget af de økonomiske problemer. Vi har ikke skabt dem, men vi er klar til at stå i spidsen for den nødvendige oprydning. Derfor vil vi i løbet af næste måned sammen med Socialdemokraterne fremlægge en genopretningsplan for dansk økonomi. Det bliver ikke smertefrit. Vi kommer alle sammen til at bidrage, men hvis vi løfter i flok, så skal vi nok klare det. Det har vi tidligere demonstreret her i Nakskov, at det kan sagtens lade sig gøre at kombinere med budgettilpasninger og investeringer, således at man kommer i fremdrift. Regeringen vil løse problemerne ved en regulær massakre på vores velfærdssamfund. De vil fyre i tusindvis i ældreplejen, daginstitutionerne og på skolerne. De vil lade børnene, de gamle og de svageste i vores samfund betale regningen for festen. Lad mig udtrykke det så klart, som det nu er muligt. Det kan regeringen godt glemme.
SF og Socialdemokraterne er klar til at prioritere benhårdt i de offentlige udgifter. Men det skal ske på en måde, så dem, der virkelig har brug for hjælp, ikke lades i stenen. SF og Socialdemokraterne vil insistere på, at dem, der drak tættest under festen, også skal bidrage til oprydningsarbejdet. Vi har sagt, at de bankdirektører, der har fået massive skattelettelser, skal bidrage med mere i form af millionærskatten. Indkomstskat og boligskat holder vi til gengæld i ro. Vi vil bruge hvert eneste skattekrone med omtanke. Derfor har vi også givet regeringen et par gode råd. Tag og vent lidt med at købe dyre kampfly. Vent nu lige et øjeblik med at nedsætte topskatten. Men SF og Socialdemokraterne vil mere end de skarpe prioriteringer. Vi er klar til at investere i uddannelse, opkvalificering og arbejdspladser. Der er to veje i dansk politik. Skal vi lade børnene, de gamle og de udsatte grupper betale regningen? Eller skal vi arbejde og investere os ud af krisen sammen? SF vælger det sidste, sådan som vi også gjorde i sin tid her i Nakskov Kommune. Kære venner, vi har nu i 9 lange år haft en borgerlig regering, der har ført blokpolitik med den yderste højrefløj. En regering, som entydigt har favoriseret de mest velstillede. En regering, som har øget uligheden, så vi i dag har 60.000 danske børn, der lever i fattigdom. En regering, som har svigtet de unge, der mangler uddannelse, job og praktikpladser. En regering, som har svigtet vores fælles sygehuse og favoriseret privathospitalerne. Kære venner, Danmark fortjener en ny regering, som vil favne hele landet. Kære venner, Danmark fortjener en ny politik. En ny politik for helt almindelige mennesker. SF og Socialdemokraterne vil en anden vej for Danmark. Vil I være med til at beskatte millionærerne lidt hårdere og give mere til pensionister og lønmodtagere? Vil I være med til at stoppe favoriseringen af privathospitalerne og skabe offentlige sygehuse i høj kvalitet med fri og lige adgang? Vil I være med til at give vores uddannelser et løft, så der bliver praktikpladser til alle? Vil I være med til at stoppe social dumping og i stedet sikre danske lønninger på danske arbejdspladser? Vil I være med til at afskaffe fattigdomssatserne, så vi får mindre fattigdom og mindre ulighed? Vil I være med til en ny udenrigspolitik, hvor vi ikke træsker i hælene på krigsgale præsidenter, men satser på udvikling og menneskerettigheder? Kære venner, Danmark skal ikke længere til højre. Danmark skal fremad. Hvis vi arbejder hårdt, kan det lade sig gøre. Vi kan skabe et bedre Danmark, men det kræver en indsats. Højrefløjen svømmer i penge. De får store summer fra bankerne, fra Mærsk og fra tobakslobbyen. Det gør vi ikke på venstrefløjen. Men vi har noget andet. Vi har alle jer, der tror på, at vi kan være med til at ændre samfundet i en positiv retning. Derfor, gå ud, gør en indsats, engager jer, tag diskussionerne med kollegaerne, familierne, vennerne, bland jer i debatten, og lad alle vide, at Danmark ikke længere skal til højre. Danmark skal fremad. Rigtig god 1. maj.